Hvad så det alle sammen, velkommen tilbage til noget Farming Simulator 2015. Vi er igen inde på sådan der, Woodside Farm, og som I kan se her, så er vi faktisk eller her, så er vi faktisk i gang med at høste, og hvad siger vi, lige auto combine on, og så lader vi den lige køre videre. Og så har jeg faktisk downloadet en ny traktor, som jeg tænker vi skal spare sammen til, fordi nu har vi mange penge i underskud. Overskud, underskud. Vi skal købe den her. Se, hvad er det nu for en, der er? Jeg tror, det er den her, der bedst, mener jeg. Det kan jeg sgu ikke huske. Det er en af dem i hvert fald. Men vi skal i hvert fald købe en ny traktor på et tidspunkt. Og så sådan set det. Inden vi gør for meget mere, fordi nu den her er i gang, så tror jeg lige, vi kører ned på gården med det her. Vi lige har fået skaffet os nemlig, fordi så... Jeg tror nemlig, vi kører ned, og så afleverer vi det her, og det er... Og det er barley. Nå, jeg havde ikke troet, det var barley. Wow, der kommer lidt lag her lige pludselig. Underligt. Det er meget irriterende, der er så småt her. Men vi skal herned, og så skal vi have fyldt den her op med noget mere barley nemlig, og så tror jeg, vi kører ned og sælger det. Tror jeg, det er i hvert fald planen. Så skal vi ind her. Kom så. Sådan der. Perfekt. Så kører vi op her. Og hvad gør vi ligesom sidst? Så tror jeg, vi sætter vognen her. Og så kører vi herhen, og så smider vi den her vogn. Så, og så skal vi lige, inden vi gør noget, fordi det ser grimt ud der. Så skal vi lige trykke 6. Sådan der, åh, jeg sagde 6, fucking griner, man. Best joke ever in the history of jokes. Så, og det her, det er så barely det herinde, ikke? Det er det vel. Så. Sådan der. Sparker vi lige ud her. Og jeg faktisk, ja, den anden traktor jeg sparer sammen til, det bliver nok den, det bliver sådan mere, sådan main traktor ting, kan man kalde det. Eller det bliver sådan gård arbejdstraktor, halløjse. Fordi jeg synes, jeg kan meget godt lide den, på grund af den har de der små hjul foran. Synes jeg, det er meget fedt, at den har det. Og hvis I ikke ved, hvad jeg snakker om, så kan jeg lige hurtigt vise jer her, fordi jeg synes bare, den er så flot. De her. Så kan I se, at den har sådan nogle små hjul her. Den er faktisk ret sej. Og den passer meget godt, de passer meget godt sammen, de her to traktorer, synes jeg nemlig. Det er også en af grundene til, at jeg downloadede modet. Jeg kan ikke klare, hvis tingene ikke passer sammen. Jeg får simpelthen extreme OCD-flip. Er det. Det er meget irriterende. Så. Og jeg har faktisk også fået downloadet et andet mod, som jeg skal bruge, når jeg skal ud og så. Og det har jeg nemlig tænkt mig, det skal vi bruge her snart. Fordi det skal vi have gjort på den her mark, vi ikke har fået sået. Eller, når det vi er færdige med den her mark herude. Jeg tror nemlig, vi skal begynde at så noget canola. Fordi det får mig meget for. Og faktisk, så har jeg været ude og explore lidt i det her landskab, eller... Det her sted her, og jeg vil faktisk gerne lige ned og vise jer et sted, som jeg har fundet. Se her, kan man se det på kortet egentlig? Det kan man faktisk ikke. Det er godt nok også langt væk, men tror jeg i hvert fald, det ligner det. Men jeg skal i hvert fald lige ned og vise jer noget, jeg har fundet. Jeg har fundet sådan et lille biogasanlæg. Det ligger faktisk meget skjult nemlig, så man kan ikke se det så godt. Og vi skal alligevel på vej ned, når vi skal ned og sælge alt det her, så kan vi lige så godt lige køre forbi hurtigt og se. Så kan jeg også vise jer, hvad det er, der er dernede. Fordi det kommer alligevel til at tage et godt stykke tid, når vi skal med at få høstet den mark med den lille majtasker der. Så, ja. Men jeg håber i hvert fald, I kan lide den her episode, eller det her, den her nye lille side let's play ting her. Fordi altså, jeg elsker det her map. Jeg synes, det er så fedt. Virkelig fedt. Så det skulle i hvert fald dejligt, det skulle dejligt. Så, nu skal vi lige have noget mere her. Sådan der. Marshall trailer. Jo. Sådan der. Så skal vi... Sådan der, og så tager vi ikke mere, når vi har taget det sidste her. Så. Jo. Kører vi lige herover. Og så siger vi lige... Get down for this thing. Så. Sådan der. Så kører vi lige herhen. Sætter det her, som vi gjorde før.
Sådan der. Perfekt. Og så skal vi så lige have fået den her ud. Sådan der. Og så tror jeg lige, at vi bakker herned, som vi gjorde sidst, hvis jeg kan det. Kan jeg godt. Så. Sådan der. Og så kan vi lige, vi skal alligevel derned, hvor jeg har tænkt, hvor jeg lige kan vise jer, hvor det er, jeg mener. Så vi kan lige så godt lige vise det på vejen herned. Og nu sidder jeg fast. Igen. Man kan se, det er ned her. Det er nede ved... Okay. Vi skal alligevel den her vej. Jeg mener i hvert fald det hernede, når vi kører den her vej. Så det er sgu rimeligt. Det passer godt. Så. Men det er i hvert fald, det er sgu meget nice. Altså jeg elsker det her map. Jeg synes virkelig, det er fedt indtil videre. Og den her mark herinde, den ved jeg faktisk ikke, hvad der er sået på. Men det kan jo godt være, at vi skulle købe den på et tidspunkt også. Men nu skal vi i hvert fald lige herned. Og så kan jeg også lige få vist jer det her lille sted, jeg mener. Og det er faktisk, jeg synes faktisk, det ligger lidt dumt, synes jeg. Jeg synes, det ligger sådan meget gemt. Og jeg synes ikke, det er sådan så nice, når det ligger så gemt. Og det er lidt irriterende, synes jeg. Og I kan se, måske nede ved køerne, der sådan, og nede ved mark 50 og 45, eller 42, 41, det er dernede, vi skal ned. Der er sådan et lille biogasanlæg, som jeg lige har fundet ud af, var der. Så det skal vi lige ned og kigge på. Og så kan jeg jo også lige få set det. Så det er sgu rimelig nice, det er sgu rimelig nice. Jeg er godt med fart på faktisk lige nu. Woo! Vi kunne faktisk godt have fyldt traileren helt op, men det... Ja, det skulle sgu lige... Marshall! Hvad står der egentlig? Marshall, et eller andet, som jeg ikke kan se. Godt, så er vi ved at være her, og jeg mener, det er lige bagefter det her, vi skal dreje ned. Så kan jeg lige hurtigt vise jer det. Så kan I se her, så skal vi herhen. Hvor er det så? Er det ikke er det længere hernede? Er det lige her? Det er lige her. Så det her, jeg mener, så skal vi dreje ned her. Og så skal vi sådan set køre ud af her. Jeg tror lige, jeg skal have taget et billede her, fordi det er faktisk et rimelig nice sted, det her. Skal vi ikke have taget et billede sådan her, tror jeg. Sådan der. Og måske sådan her. Sådan der. Bum. Så fik vi lige taget to screenshots. Så kører vi videre, så skal vi bare... Kom så. Kør ned. Sådan der. Så skal vi bare fortsætte nedad her. Det er sådan meget bumlet, det her, som I kan se. Bumler meget. Bumler meget. Bumler meget. Og så skal vi bare nedad her. Vejen her. Det bumler. Det er, det minder simpelthen så meget, når det... Altså, når det bumler så meget her, det minder, når man er ude at høste. Virkelig, jeg synes, det bumler så ekstremt meget, når man er ude at høste. Her er det, så det her lille sted, jeg har fundet. Og der er noget silo-ting der. Og der er, hvad er der mere hernede? Der er her, og der er... Hvor er den så her? Ja. Mener det, det burde da være her, eller hvad? Eller er det her et fuldkommen andet sted? Det ved jeg sgu ikke, hvad det her er. Det ligner i hvert fald overhovedet ikke det sted, jeg havde fundet. Det er også svært at køre forkert, så. Men i hvert fald, det her, det er den lille nye sted, jeg har fundet her. Jeg skal lige herop og kigge. Nu kører vi galt. Sådan der. Vi skal lige herop og kigge og se, hvad der er heroppe. Det er meget sødt. Altså, jeg kører ikke så meget rundt i mappet, nemlig. Normalt, så jeg skal lige op og se, hvad der er. Kom så. Du kan godt. Meget hurtigt at trække op her. Men det er sgu lige vildt. Du kan godt. Kom så. Satan. Se, hvad der er heroppe. Der er... Vi prøver lige at gå ud her, fordi vi kan jo scrolle op her. Se, der er hernede. Så må det må faktisk være her, så har jeg bare taget fejl eller et eller andet. Nå, det er sgu ikke noget at gøre ved. Ved du hvad, så må vi... Kan man... Inden vi prøver lige at scrolle op her. Kan man ikke lige. Så bliver vi nødt til at bare gå ud her. Bakker vi. Og som sagt, jeg prøvede at spille det så realistisk som muligt, det her map her, så det bliver sådan, ja, rimelig nice. Skal vi passe på, at vi ikke kører. Så. Sådan der. Og så fortsætter vi så bare tilbage her, så vi kan komme ned og få solgt alt det her lort, jeg har. Så. Jo. Sådan der. Og så
ned her. Så skal vi ned. Jeg kan meget godt lide de her veje, fordi det bumler så meget. Jeg synes, det er, sådan, det er rimelig godt lavet. Og så når man giver gas, det var endnu mere. Wow, så bumler det endnu mere. Åh, de er så dejlige numsehuller. Mm. So fucking not disgusting. Så. Og der var ingen biler, så kører vi bare videre. Whoop. Altså, vi skal ned og høste nogle af de her marker bagefter, tænker jeg. Og vi skal også ind, der er noget der. Der er også noget, vi kunne høste på et tidspunkt. Nå. Der er i hvert fald meget i det her map, synes jeg faktisk utroligt. Det er jo, der er faktisk utroligt meget i forhold til, hvor stort det her map egentlig er. Det skulle i hvert fald, det skulle dejligt, det skulle dejligt. Mm. So goddamn good. Så skal vi ned her. Det her, det er sådan et sted, jeg synes bare er irriterende. Så skal vi ned her. Åh. Hernede bagved at sælge det. Vi skal helt hernede bagved. Så. Bum. What? Fuck, vi har fået mange penge i ting. Underskud nu, det forstår jeg ikke. Jeg forstår virkelig ikke, hvor de kommer fra. Hvorfor vi får så meget mini underskud ting. Det skal vi sgu lige fixe. Ellers så må vi bare så må vi bare cheat lidt, ikke? Altså, det er der ikke noget at gøre ved. Fordi der er et eller andet galt med det her map, med det her money noget. Men det er der sgu ikke noget at gøre ved. Så. Det er vigtigst også bare at gå ud over at gå ud på farming, ikke? Altså, det er jo. Ja. Nu kan jeg ikke komme ud på grund af den her hæk her. Jeg må prøve at finde ud af, hvor det der problem det ligger, fordi det er faktisk. Nu kan jeg ikke komme ud. Det er faktisk et rimelig irriterende problem, synes jeg. Så må vi bare bark hele vejen tilbage. Kan man ikke virkelig, kan jeg ikke få lov til at køre ind her? Så. Sådan der. For lang tid har vi egentlig været i gang med at filme. 12 minutter. Wow, vi har allerede filmet meget så. Nå. Hvorfor kan jeg ikke? Please, jeg hader det her lige nu. Det er virkelig irriterende. Oh my god. Så. Men det her map, det bliver jo heller ikke noget, vi kommer til at arbejde så meget inde på. Som I kan se, der er allerede noget fejl med money. Jeg forstår virkelig ikke, hvad fuck det er, der sker for de her penge her. Men det er der ikke noget, gør vi. Nu må vi bare arbejde sådan, som det. Der skal arbejdes, kan man kalde det. Så man kunne ikke køre ned igennem der. Vi skal prøve at finde noget. Jeg kender ikke mappet så godt, nemlig, hvis vi skal også kigge lidt rundt og se, hvad der er. Nu skal vi i hvert fald bare fortsætte ned her. Og det er dejligt, at der ikke er nogen biler på vejen, så vi kan køre sådan lidt på vores egen måde. Så det er rimelig nice. Og det faktisk, det kunne godt være, at det var dernede, man skulle køre ned, så. Eller nej, det var der, vi kørte ned. Nå. Så må vi bare fortsætte ud her. Lige ud, indtil vi kommer ned på vores egen lille gård, hvor vi er i gang med at høste ting. Se, der holder i hvert fald såmaskinen og sådan noget der. Så har vi har faktisk også mark helt deroppe, og der er meget faktisk i det her map. Nå. That's nothing to do. Det gør sgu ikke noget. Så må vi bare køre videre her. Hernede er der vejen. Så. Kør dog din gamle chat. Nå. Det er ved at være tid nu, kan jeg se. Men vi kan nok godt lige nå at komme ned til marken her. Jeg kan allerede se den på kortet, så det er sgu fint nok. Så. Nu se, så er det herinde, så skal vi ind hernede. Og se om vi overhovedet kan finde ud af det. Det er nok svært. Og den er. Er den færdig med. Det passer perfekt faktisk. Kom så. Så skal vi ind her.
Så. Bum. Den er også færdig næsten. Yes. Næsten færdig med den her mark i hvert fald. Nå, men i hvert fald tusind tak. Det havde jeg ikke glemt det der. I hvert fald tusind tak fordi I så med. Vi ses i næste episode. Pas godt på jer selv. Og hej hej.